Et helt nyt liv. Det er titlen på det her program, og det er det, fordi vores Bibel fortæller, at det er muligt for mennesker, der er født, at opleve det at blive født på ny, og dermed få et helt nyt liv. I vores Bibel er der omtalt en meget studeret mand, som hørte om det her med at blive født på ny. Så siger han, hvordan kan det nu lade sig gøre at blive født på ny? Altså når man nu engang er kommet ud af moders liv, hvordan skal man så blive født på ny? Nej, det er ikke en sådan ny fødsel, der er tale om. Det Bibelen siger, der er muligt, det er, at vores ånd kan blive levende gjort, født på ny. Vi har alle sammen fået et liv. Det første liv, vi får, det er skænket af vores forældre. Det er vores forældre, der er årsag til det liv, vi får. Og Bibelen siger om det liv, vores forældre giver os, at det er et midlertidigt liv. Og det ved vi jo godt, alle sammen. Nogle får et kort liv, andre får et langt liv. Jeg har begravet en pige, der kun blev 4 år. Jeg har også begravet en pige, der blev 102 år. Men Bibelen siger, det er muligt at få et helt nyt liv. Og det er det, der sker, når vores ånd bliver levende gjort, født på ny. Der står i Bibelen, at så bliver vi født på ny, ikke til et midlertidigt liv, som det forældrene gav os, men til et helt nyt, evigt liv. Så det her program, kære ven, det er ikke kun et program, hvor vi beder for mennesker, der har ondt i tennisalbuen, eller ondt i ryggen, eller ondt i psyken. Det gør vi også, fordi det er en del af det at formidle det kristne budskab. Nej, der er ingen grund til at nøjes med en helbredelse. Du har mulighed for at opleve et helt nyt, anderledes, evigt liv. Inger og jeg har jo rejst rundt i mere end 31 år og mødt mange tusinde mennesker i meget forskellige sammenhænge, mange forskellige lande, vidt forskellig kulturel baggrund, vidt forskellig social baggrund. Og jeg må bare sige, at jo flere forskellige mennesker og kulturer og sociale lag, jeg kommer til, jo mere må jeg sige, at vi har alle, uanset hvor vi bor, hvad niveau vi er på, så har vi brug for den nye fødsel, som troen giver os. Inger, jeg har jo et stort missionsarbejde i Tanzania. Jeg vil gerne invitere dig med en tur til Afrika i dag. Fortæl lidt om noget af det, vi oplever dernede. I et tidligere program, der fortalte jeg og viste også nogle billeder fra vores allerførste besøg i Afrika. Det var i Kenya, hvor vi holdt nogle møder, hvor mennesker kom for at lytte og blive bedt for. På det møde i Kenya, der oplevede vi Gud gøre et fantastisk mirakel. Der kom en lille dreng på 3,5 år. Han kunne ikke stå på sine ben. Hans ben havde aldrig kunne bære ham. Drengen var stum. De har prøvet, hvad de kunne. Med lægers hjælp. Der var samlet penge ind. Der var ikke noget at gøre. Lægerne kunne ikke hjælpe ham. Hans mor bærer ham med på det her møde. Sidder med ham på skødet foran mig og beder om en bøn. Og jeg beder
for ham. Kim hedder drengen. 2 minutter efter den her bøn, der sker miraklet. Drengen begynder at gå på nogle ben, der aldrig nogensinde har kunne bære ham. Kan det virkelig lade sig gøre? Ja, det kan det. Fordi Bibelen siger, for Gud er alt muligt. I det program, der henviste jeg til Apostlenes Gerninger, det 3. kapitel om Peter og Johannes, der helbredte en krøbling. Peter, han vidste, hvorfor det kunne ske. Krøblingen bad om penge, men Peter siger til ham, sølv og guld, det har jeg ikke, men det jeg har, det vil jeg give dig. Peter rækker hånden frem til krøblingen og siger, i Jesu navn, stå op og gå. Der blev krøblingen helbredt. Det samme skete for den lille dreng i Kenya. Men nu er vi kommet til Tanzania. Vi er oppe i et område, hvor vi har bygget 2 huse, hvor vi har 22 forældreløse børn. Der møder vi en ung pige, som ønsker en forbøn. Hun havde slået sin hæl, og det så ikke godt ud. Der var gået betændelse i. Og vi tror naturligvis på forbøn, men vi kunne bare se, her er der også brug for lægehjælp. Det vil være godt at få renset såret, og hun skal måske også have noget penicillin. Så vi er ikke modstandere af lægerne, tværtimod. Jeg tror, Gud han også bruger lægerne til at hjælpe mennesker. Så vi kommer på et lille hospital med den her pige. Og da vi kommer der, bliver vi præsenteret for en ung masai, der hedder Isaiah. Han var indlagt, fordi han var syg. Han havde nogle problemer i sin mave. Og vi beder en bøn for Isaiah der. Du ved godt, masaierne, jeg ved ikke, om du kender dem, men det er de her høje slanke, der går med de her 2 stykker stof omkring sig. De lever hele deres liv ude i buschen, hvor de passer deres køer og deres geder. Ved du for øvrigt, hvad en masai han spiser og drikker? Kun 3 ting. Kød. Får, eller fra gederne, eller køerne. Og så drikker de mælk og blod. Men de ser nu sundere og raske ud. Da vi har bedt for Isaiah, så siger han, inden I tager tilbage til Danmark, der må I love at komme hjem og besøge min boma, altså min landsby. Og det aftaler vi så. Og på vejen derud, der får vi at vide, at når vi når frem, så er vi de første hvide mennesker. Der har aldrig nogensinde været hvide mennesker i den landsby før, så jeg kan godt sige dig, at det var med ekstra spænding, vi kom derud, og vi blev modtaget af høvdingen, Kudjo. Han var meget, meget stolt og startede med at fortælle, jeg har 7 hustruer og 70 børn. Han så noget træt ud, stakkels mand. Børnene, de kiggede jo. De har aldrig set hvide mennesker før. Ingen kommer i god samtale med, ja, jeg ved ikke, hvordan de kommunikerede, der var nok ikke meget samtale, men i hvert fald, der var en form for kommunikation. Og høvdingen, han ved jo, at vi har bedt for hans søn, der inde på klinikken, så siger han, den ene af mine hustruer, Cilian, er meget alvorligt syg af kræft. Hun har været indlagt på samme klinik, som sønnen var. Hun blev sendt hjem, fordi lægerne kunne ikke hjælpe hende. Hun havde en meget stor tumor, og lægerne siger til hende, tag hjem og dø i dit hjem. Vil I bede for hende, spørger høvdingen. Ja, selvfølgelig vil vi det. Så vi kommer ind i hendes lille hytte, hvor hun sidder. Meget afkræftet, fyldt af smerter, ved at det, der venter hende, hun skal snart dø. Og det må jo være en forfærdelig situation derude, uden læger, uden medicin, at være overgivet til sig selv. Vi beder for hende i Jesu navn. Da vi har bedt den her bøn, så siger høvdingen, jeg beder jo også, men jeg ved ikke, hvem jeg beder til. De har aldrig hørt om Jesus.
Så vi går med ham ind i en bedehytte, han havde, og der fortæller vi høvdingen om, at der er en levende Gud, der er en skaber af alle ting. Mange messiaer beder jo til et træ, eller til bjerget, eller til en sten. Og vi kan fortælle ham, at der er jo en, der har skabt træet. Der er jo en, der har skabt stenen. Der er en, der har skabt bjerget. Der er en levende Gud, som du kan få en personlig kontakt med. Og kære ven, det tog ikke 5 minutter. Så kan høvdingen jo ved Helligåndens virken, kan høvdingen jo se, jamen det er jo klart. Træet er ikke kommet af sig selv. Bjerget er ikke kommet af sig selv. Det er skaberen. Det er ham, jeg skal have fat i. Ikke det, han har skabt. Så høvdingen, han åbner hjertet. For Jesus løfter sin hånd og tager imod Jesus. Et øjeblik efter, der knæler han ned i sin hytte og beder for første gang en bøn til den levende Gud. Det var en stærk oplevelse. Vi kom tilbage til samme Maasai-lejr. 4 måneder senere. Vi parkerer bilen et stykke uden for landsbyen. Og da vi kommer i bilen, ser vi en kvinde, der kommer løbende med fuld fart ud til os. Har du gættet, hvem det var? Det var Cillian, som vi bad for 4 måneder forinden, der var ved at dø af kræft. Hun var fuldstændig helbredt. På billedet kan du se, hvordan hun så ud under bønnen, og du kan se nu her 4 måneder senere, Gud har grebet ind. Hun er helbredt. Vi samlede alle, der var hjemme i landsbyen. De skulle høre noget mere om Jesus. Tror du, det var svært at fortælle dem om, at der er en levende Gud, der går under os i dag? Nej, det var meget, meget enkelt. For Gud havde selv demonstreret det. Og for øvrigt, det er jo det, Bibelen er fyldt med. Gud har altid ønsket at stadfæste sit ord med de medfølgende tegn. Så vi forklarede om troen på Jesus, enkelheden i at åbne hjertet for Jesus og for troen. Og alle, der var hjemme i landsbyen, rejste deres hænder op og tog imod Jesus. Derefter kørte vi ind på den klinik, hvor vi havde bedt for Isaiah. Der, hvor kvinden havde været inde, hvor hun fik besked på at tage hjem og dø i din landsby. Da vi kommer derind, viser vi lægen et billede af hende og siger, kan du kende hende? Og lægen han siger, ja, det kan jeg godt, men hun er jo død nu. Og vi siger, nej, hun er ikke spor død. Vi bad for hende. Gud har gjort miraklet. Hun er helbredt. Da lægen han hører det, så siger han, så må jeg også bede for mig. Og vi beder en bøn for lægen. Han samler sygeplejerskerne. Vi skal bede for sygeplejerskerne. Og vi skal bede for deres patienter, der på det her lille hospital. Høvdingen og Cillian, hende der blev helbredt for kræft, har blandt andet 2 sønner. De 2 sønner vil gerne på bibelskole. Så det fik vi arrangeret. Så de kom på en rigtig god bibelskole i Arusha. Og vi er meget, meget glade for, at Sandara, den yngste af dem, han er meget dygtig. Han kom meget stolt noget senere og viste sit dokument, eller hvad hedder sådan noget, diplom. Han var blevet kåret som den bedste af alle eleverne i klassen. Det, at troen var kommet til den landsby, det spredte sig jo til de omkringliggende landsbyer. Så efterhånden var der en stor skare, der var kommet til tro på Jesus. Og høvdingen siger, at vi har brug for en kirke. Han fandt et godt sted, der var stenet,
Det lå på en bakketop. Hvorfor nu det? Jo, fordi i regntiden, så løber vandet fra, og når der er sten, så bliver det ikke så mudret, så er det mere til at komme frem. Vi fandt stedet. Samlede en del mennesker, som bad og velsignede stedet. Og byggeriet gik i gang. Mission Danmark byggede den kirkefronten. Og jeg kan godt love dig for, det var fest, da kirken skulle åbnes. Der var 350 masajer mødt op for at være med til åbningen. Kvinderne flot smykket med deres perler og påhæng. Mændene også en fantastisk oplevelse at stå der og fortælle dem om Guds kærlighed og Guds kraft. Kære venner, det bliver en stor, broget familie, vi engang skal møde deroppe i himlen. Det hele sluttede af med, at vi skulle have dåb, og hvem skulle døbes som den første? Det skulle høvdingen naturligvis. Det er ikke sådan, at bygningen kun bruges om søndagen. Nej, alle andre dage, der bruges bygningen til at undervise de små masai børn. Når vi er dernede i Tanzania, alle, der rejser sig op og siger noget, de siger sådan her, jeg hilser jer alle i Jesu navn. Jeg hilser jer alle i Jesu navn. Er det sådan et ritual, de har fået, det der med at hilse i Jesu navn? Det kan da godt ske, det er for nogen. Men for mig, kære ven, så er det da en fantastisk proklamation. Det at være bevidst om, at vi er ikke samlet i borgmesterens navn. Vi er ikke samlet i distriktsguvernørens navn eller præsidentens navn. Nej, vi er samlet i Jesu navn. Og det er vi sådan set også nu, kære ven, under det her program. Hvorfor er det så centralt? Det er det, fordi, nu skal jeg lede dig ind på det, der er kun én Gud. Det er sandt. Og det er lige før, man kan blive populær af at sige det i de her Muhammed-tider. Men hør nu her, der er også kun én mellemmand mellem Gud og mennesket, nemlig Jesus Kristus. Så uanset hvad du har af behov hos Gud, så går vejen om af Jesus. Der står, at alle Guds løfter har deres ja i ham. Og det betyder, kære ven, uanset hvad du måtte have brug for, om det er noget fysisk, noget psykisk, om det er det nye liv ved troen på Jesus, så er der kun én vej at gå, og det er gennem Jesus. Jeg vil slutte programmet af med at bede for dig. Men først vil jeg gerne vise dig nogle klip fra tidligere møder, hvor du kan se nogen, der gav Gud en chance. Du kan høre dig. Hvorfor kom du herind i dag? Jamen, jeg kom her, fordi jeg har 2 diskusprolapser i ryggen, rent fysisk, og så er der også det, som man kan kalde tanker, og hjælp med at få lidt styr på det. Ja. Der er lige blevet bedt for dig. Kunne du mærke noget eller se noget, da der blev bedt for dig? Det kunne du tro. Jeg ved faktisk ikke sådan, hvad jeg skal sige. Jeg kunne mærke mit venstre ben ret så op, altså, og det gik ret stærkt. Jeg blev også spurgt, om det gik for stærkt for mig, for jeg nåede dog nok at reagere på det. Det var fantastisk. Mm. Kan du mærke nogen egentlig forskel nu? Altså, lige nu er der lige blevet bedt for mig. Det er 5 minutter siden, og jeg står stadigvæk, mens jeg stod og ventede på at komme til og kigge ned på mine ben. Og det var en fantastisk følelse, og jeg kan ikke forklare det med ord. Så om jeg sådan fysisk kan mærke noget i ryggen nu, kan jeg ikke sige noget om, men jeg kunne i hvert fald mærke, at der skete noget. Så, men jeg går ikke lige ud og spiller håndbold lige med det samme, men jeg skal derud og bevæge mig nu. Ja. Ja, mine ben de var åbenbart ikke lige lange. Der var 2-3 centimeters forskel. Det var ret meget. Og jeg sad og bad sig dem. Det var helt fantastisk. Jeg kan ikke forstå det. Det var bare så fantastisk, at de blev lige lange, da han bad.
og om smerten linden er, er næsten væk nu. Og det går så over, når benene er lige lange to. Så du kan både se det og mærke det nu rent fysisk? Ja, det kan jeg. Tak, Jesus. Jeg blev bedt for i forhold til mit korsbånd, det knækkede. Jeg havde bare en rigtig rar fornemmelse, men typisk er det jo nogle ting, som kan måske blive bedre over tid. Måske er det, ja, man kan sige, at det er altid medicin, der så bliver bedt for at få den fred. Men dermed også sagt, så har jeg også oplevet, hvordan Hans Berntsen, han kan, at han har bedt for mig, og han har set mit ben også vokse. Det var sådan en anden gang. Der er måske nogen, der kan være lidt skeptiske overfor, om sådan noget kan lade sig gøre. Hvad siger du til det? Jamen, det kan jeg godt forstå. Men det er også interessant at finde ud af, jamen, hvis der er noget mere, som der virkelig måske er, jamen, hvorfor så ikke undersøge det? Om Jesus faktisk helbreder i dag også. Det må jeg sige, jeg har set nogle ting, så, og det taler vel kun for, så det kan jeg ikke sige, at han ikke gør. Så undersøg det. Her, der skete der noget. Der skete der noget fysisk. Det kunne jeg mærke, og fantastisk. Prøv det. Giv slip, tror jeg. Åben op. Og det er jo sådan modsatrettet. Åben op, giv slip. Men jeg mener virkelig, at give slip, og så ture tro. I stedet for hele tiden at have, skulle have rundt med den her kontrol. Jeg vil gerne slutte af med at bede en bøn for dig. Vær med i bønnen, selvom det er nyt for dig. Giv Gud en chance. Det er det eneste, der kræves af dig. Læg din hånd på det syge sted, hvis du er fysisk syg. Læg din hånd på dine tanker, på din pande, hvis du har psykisk behov. Ønsker du at blive født på ny, opleve det nye liv ved troen på Jesus? Læg din hånd på hjertet. Himmelske Far, jeg beder i Jesu navn, om at du nu møder hver enkelt ser. Jeg beder om, at smerter og sygdomme må gå. Jeg beder om sjælefred for dem, der er fyldt med angst og uro. Jeg beder om balance i sind og tanke. Og så beder jeg helt specielt for dem, der netop ønsker at åbne hjertet for dig, Jesus. Fyld dem med din kærlighed og fred. Tak for det nye liv, du giver dem i Jesu navn. Amen. Gud velsigne dig med netop det, du har brug for.